time til halvanden sender de rette. Dag, Janne. Dag, Torben. Tak, fordi du ville være gæst i dit eget hus. Velkommen til. 7 millioner kroner koster ungdomsskolen. Er det det værd? Ja, det kan der jo efter min mening overhovedet ikke herske nogen som helst tvivl om. Ungdomsskolen rummer jo så mange forskellige ting under samme hat. Man kan bare tænke på grundstammen i ungdomsskolen, som er de almene fag, som er de fag, som man kan undervise i, boglige fag som dansk, regning, matematik, engelsk, tysk og fransk. Og så er der de mere hobbybetonede fag, som for eksempel består af hudpleje og hårpleje, som du skal besøge om lidt, og af modelbygning og modesyning. Derudover har vi to ungdomsklubber, Mødestedet og Den Flyvende Kuffert, hvor man kan søge nye kammerater i et uforpligtende samvær. Og så endelig så har ungdomsskolen to dagklasser og to særlige projekter, som er oprettet for skolepligtige elever, som ikke rigtig har kunne finde sig til rette i folkeskolen. Og bare det at kunne hjælpe de unge borgere fra de sidst nævnte projekter her, det sparer jo kommunen og samfundet for langt større udgifter. Måler I på nogen måde, hvad resultatet kommer ud af jeres arbejde? Vi måler det i den glæde, som du ser i de unge menneskers øjne her i Ishøj Kommune. Du kan se på vores dramastykke senere på aftenen, og så kan du måske også måle nogle skolesucceser hen ad vejen. Eksamen fra de karakterer, eller karaktererne fra de eksamener, som vi afholder i ungdomsskolen, ligger jo på mål med det, man får i folkeskolen. I har rigtig mange fag, og det er jo fuldstændig umuligt at samle alle de fag her indendørs. Og om lidt skal vi se nogle forskellige indslag, for vi har været ude på stederne. Og det er jo dejligt at se så mange, der er mødt op til i aften. Og nu vil jeg slippe dig, fordi dig vender vi tilbage til lidt senere på aftenen. Men så vil jeg gå herover, hvis alle telekameraerne kan følge med. Vi ses senere. Hej. Og herover er vi i gang med at male. Hvad maler I? Det er en landskab. Det er noget fantasi, noget som 3-4 børn, de har lavet nu. Og så er den sidste, hvad man kalder den sidste pensel. Er det sådan inspireret af, at vi nu har fået et museum for moderne kunst, at de ligger op til at skal male? Det er meget muligt. Det kommer nogle dejlige kunstnere her i Ishøj, fordi det kan man se. Det er meget stor kraft i ungdommen. Jamen lad os høre herhenne. Du står og maler her. Hvad hedder du? Jeg hedder Kim. Hvor længe har du sådan haft sådan tændt en lille kunstner i dig? Man kan sådan set sige, at jeg har haft det sådan lige siden jeg var helt lille. Så begyndte jeg så at interessere mig for at tegne her. Så startede jeg hos Mundo. Så jeg har været der et par år. Du maler videre på det her, det ser vi også lidt senere i vores udsendelse. Men der er maling på mange måder, og herovre i det andet hjørne, der har vi maling på livet løs i form af sminke. Og vi skal se, hvad der sker herovre. For i jer er vi jo også nødt til at tage sådan i flere forskellige tempi. Hvad laver I? Lige i øjeblikket, der er vi ved at sætte nogle varmeruller i et langt hår, så vi kan få det op og hårstyle det, så det ser lidt mere sofistikeret ud. Og bagefter så lægger vi lidt makeup på, så modellen kommer til at se lidt ældre ud, end den ellers er. For denne her unge pige, hun er en af vores måske kommende ungdomsskoleelever til næste sæson, så vi håber på, at vi kan friste hende til at komme. Og min kollega, hun er så ved at rense hud af på en af de andre elever. Det kan være, hun vil fortælle lidt om det måske. Det gør vi. Vi går lige herover. Hvad siger vi? Jeg er ved at lave lidt ansigtsmassage, som er godt for huden og for at få blodcirkulationen i gang. Det forebygger de unge pigers kommende rynker at lave det her. Og så renser jeg huden, kommer skin tonic på, og så lægger jeg en aftenmakeup senere. Og det er sådan set de der grundtrin, pigerne har lært, som jeg er ved at lave nu. Vi ser mange reklamer i fjernsynet, også på, hvad man så skal komme i håret. Og noget af det virker sådan en anelse utroværdigt. Hvordan er det med den kemi, sådan, du står nu og smører hoved på nogle dame der? Jamen, det er noget, der er allergitestet. Det er nogle produkter, vi bruger, som alle kan tåle. Der er mange, der har problemer med allergi. Så vi bruger noget, som kun er placeret på planteriget og ikke dyreriget, som man lavede creme før i tiden. Så det er så det, vi gør. Og har bruger både i vores makeup og vores læbestift og øjenskygger, hårpræparater, sådan set alt, hvad vi bruger. Det bruger vi allergiteste, fordi der er mange unge piger, der ikke kan tåle det.
Kan du lukke øjnene op lidt? Når vi kigger hen på bordet, så står der mange ting. Det er jo dyrt. Har du råd til sådan noget? Nej. Det er jo ikke så godt. Hvad så? Jamen, så må jeg jo spare op. Så køber det hele gangen. Du vil gerne lide lidt for sagen, men det er vel egentlig ikke kun for at gøre huden sund. Det er også et spørgsmål om at gøre noget ud af sit udseende som sådan. Det har noget at gøre med at få opbygge en selvtillid, så man føler, at man ser godt ud, når man skal i byen fredag og lørdag. Og det betyder meget, og det betyder også meget, at man lærer, hvilke farver, der passer til en. Fordi der findes fire hudtyper, eller fire pigetyper, forår, sommer, efterår og vintertyper. Og de skal jo have forskellige make-up på alle sammen. Så det er også noget, at man lærer her på ungdomsskolen, hvilken type man nu er. Og så lærer man så at lære make-up efter det. Det er jo hårdt at arbejde. Der sidder flere her oven i købet i kø, kan jeg se. Hvor lang tid skal I have til det her? Ja, 3 kvarter. Måske 1 time. Deromkring, cirka. Aha. Vi vender tilbage til jer lige her om lidt. Og så fik jeg forlist min sæd lige før, så jeg skal lige over og se, hvad det næste, vi skal over til, det er. Det kan jeg slet ikke læse. Thomas, hvad skriver du? Ja, så må jeg hellere. Vi skal have et musikalsk indslag, og det bliver med et band, der hedder Onomatic Poetic Rebellion. Det udtales også OR, sådan, hvis man ikke er så god til sprog, som jeg for eksempel er. Det første nummer er Svæver. Værsgo. Ser på et skæbe form, der dykker ned i sumpen. Jul igen i år. Oh Kaja, du gør mig så vild. Hej, du tænder min ind. Jeg sæver. Jeg sæver. Møder Sankt Peter Rudolf, springer med i kanden, vinker til stjernerne, og solen hælder lys på hanen. Jeg svæver. Jeg svæver. Flyver på sit tæppe, skyen trækker vild fra jorden. Vi løber i tårnene, men jeg er fri og ikke forlover. Åh Kaja, du gør mig så vild. Hej, du tænder min ind, jeg svæver. Nede på jorden igen. Træerne vokser ind i himlen. Jeg kravler, og jeg mærker svimmel. Jeg svæver. Jeg svæver. I vinden. Jeg spiser et stykke bevidsthed. Forlader det jeg i intet. Åh, jeg fyrer en fed. Åh Kaja, gør mig så vidt. Hej, og du tænder min ind. Jeg svæver. Svæver. Thank you.
Ja, inden for livemusikken, ja, så har vi bevæget os lidt ud i naturen, fordi vi har bevæget os ud til det, der hedder Vildmarken. Og her sidder nogle repræsentanter fra Vildmarken. I sidder her og hygger omkring bålet. Ja, det gør vi. Vi er jo rent faktisk lige midt i et, altså i vores Vildmark-kursus. Og det vi gør, det er, at vi simpelthen træner i at, hvad skal man sige, at overleve ude det fri. Og det vigtigste formål, det er simpelthen altså igennem et godt kammeratskab og komme ud og få os selv af i naturen. Og der gør vi simpelthen det, at vi bruger store vejler hernede, hvor vi sejler med kanoer. Vi bruger Hedeland, det store grusgravsområde ude i Tune Hedehusene. Og der laver vi natorientering ude og laver bivakker derude. Og når det ellers er stjerneklart, så bruger vi selvfølgelig Nordstjernen til at gå efter. Og så nogle gange så lykkes det at komme hjem. Og lykkes det ikke altid sådan lige at finde den rigtige vej, så har vi, som Anders har her ved siden af det, så har vi altså walkie-talkie'erne, og det er altså en god hjælp. Du har også et andet hjælpemiddel i hånden der? Ja, altså for at finde vej der, så bruger vi selvfølgelig vores kompas til de forskellige kort, som de nu får udleveret. Og i går, der var vi en tur på Møen og vandre med, ja, Nikolaj griner derovre. Hvorfor griner du, Nikolaj? Det er jo meget rimelig sjovt at være derude. Hvad skete der? Jeg sad fast i mudderpøl. Pludselig råbte op der, høj, jeg sidder i, står i læger der til anklerne der, og så var han ellers røget ned i et ordentligt hul, ikke? Og så kom selvfølgelig en af vildmarkinstruktøren der, hive Nikolaj op igen. Godt mudret til. Ja. Men ellers så bruger vi meget de lokale områder herude, som vi, det ser vi egentlig som det vigtigste formål, som træning til vores store tur, som går til Sverige i maj måned, 3., 4., 5. maj. Der slutter vi så af. Og så er det ellers med de her 12-13 kilo på ryggen, og så er det ellers ud og gå, vandre fra tidlig morgen til sen aften, laver bivakker, primitiv madlavning, som I kan se her. Og der gør vi så også det, altså prøver vi at krydre det lidt med, vi gang imellem, så rappeller vi, altså siger fire års ned med tårer ned af nogle skrænter, hvor det selvfølgelig er sikkert. Der er ikke noget med, der er nogen fare på ferie. Vores træningstur ned, når vi snakker om kano, der sker der altså også det der. En gang imellem, så er der en, der plumper i vandet, når man er lidt for ivrig med pagajerne derude. Og specielt på åen, Rønneå i Sverige, der var der altså en, der pludselig sagde blop, blop, og så stod benene ellers skråt op mod himlen der, ikke? Og så havde vi ellers en ganske våd vildmarkkursist, hvor vi måtte tømme støvlerne bag. Maria, der sidder derovre, hun var med sidste år. Det er nok rimelig træt til sidst. Er det rigtigt, Maria? Ja. Hvorfor det? Det var en rimelig hård god tur og tænde sig af skrænter, så når man ikke vejer så meget, så er det jo temmelig hårdt at gå op af de skrænter der, så med den rygsæk der. Går bare til sidst. Hjælp ikke mere. Den vejede 11 kilo, ikke? Og den vejede temmelig meget. Det var til sidst, at instruktøren og nogle her diverne måtte tage noget af min bagage over i deres, så de måtte få ekstra bagage. Men det hele, det slutter jo af med i uge 31, der skal vi have en 7-dages-tur. Ja, som noget nyt, der har vi fået mulighed for at lave en overbygning på Vildmarkskurset. Der skal vi forhåbentlig en tur til Lapland, så hvis man er til 6 dage eller 7 dage uden bad, og virkelig vil prøve naturen 200 km nord for Polarcirklen, så er det Laplandsturen. Det er en på opleveren. Det garanterer vi. Det er spændende, og det er sjovt. Og den eneste forudsætning, det er, at man har gennemgået Vildmarkskurset, altså de her træningsture og den afsluttende tur til Sødåsen i Sverige. Det er spændende, og vi glæder os meget. Hvis man så føler, at man måske siger, nej, nu bliver jeg så snydt for den her Vildmarkstur, så kan man altså nå den 24. at være med, ikke? Altså den 24. her kl. 19. Altså så kan man nå at være med på kurset endnu, og så have muligheden for at komme med på, også på Vildmarkturen. Og selvfølgelig på forturen til Sverige her den 3., 4., 5. maj. Det bliver drygt. Det gør det altså. Ja. Du er helt frisk på Sveriges turen? Ja, det er jeg. Trods af mudder og... Ja. Hvad glæder du dig allermest til? Til at skulle vandre. Og opleve naturen? Ja. Hvad glæder du dig allermest til? Gåtur. Også bare god. Ja. Du må da ikke glæde dig til gåturen, hvis du skal lære det hele. Nej. Hvad så?
Nu, altså, vi har i hvert fald fået at vide, at vi nok ikke skulle ud og sejle i kane, men ellers havde det nok været det sjoveste. Der skal rejse revselben her, men vi skal ind til det lidt mere professionelle køkken. Ja, velkommen til en lidt mere kreativ del af festen her. Vi er nemlig rykket ud i køkkenet, og det betyder, at vi skal have lidt omkring hjemkundskabsholdet, der er her på ungdomsskolen. Nu er det verden værre eller bedre, end jeg rent faktisk fik at vide lige lidt før vi gik i luften her, at det ikke er det rigtige hjemkundskabshold, der laver mad til os i dag. I stedet for er der kommet nogle andre herude i køkkenet og har lavet lidt kreativt for os. Så jeg vil snakke med, det var Musa, ikke også? Yes. Ja, Musa. Hvad er I egentlig her? Nu laver I jo ikke mad normalt. Nej, vi er i gang med at lave hjemmelavet is, som hedder italiensk is med M&M's. Mm-hmm. Jamen, jeg tænker på, sådan, hvad laver I her normalt, når I ikke er i køkkenet? Vi er oppe i klubben. Og så bliver vi sådan lige hævet ind til at lave lidt is her for os i aften, eller hvad? Ja. Ja, det er også dejligt nok. Du skal fortælle os lidt om, hvad det her is går ud på. Men inden da, jeg må her lige, vi har sådan en masse dejlige mennesker heroppe bag, der også har givet en hånd med, og det vil næsten være bare en kendesøn, ikke, at få dem med os. Så jeg tror lige, jeg vil sådan starte med at spørge dig, hvad hedder du egentlig? Arne. Arne, har du lavet noget specielt? Nej. Okay. Det er måske sådan mere en holdindsats, eller hvad? Hvad hedder du? Ferdi. Og dig? Hachi. Okay, I skal også have tak, fordi I lige gad at give en hånd med. Men Musa, vi er blevet enige om, at vi tager dig, fordi du, sådan, du er bedst til lige at redegøre for, hvad det er, I har lavet her i dag. Det her hjemmelavet is, siger du. Men hvordan har I egentlig lavet det? Vi har brugt æg og flormelis, piskefløde, og mandler, marcipan, bomarans, sukat og pyntebær. Det er en hel del. Er det ikke sådan lidt avanceret for blandet alt det her sammen i de rigtige forhold? Nej. Mm. Altså, er I vant til at lave mad herude for øvrigt? Det er I jo ikke, vel? Har det så ikke været lidt svært bare første gang, eller hvad? Jo. Men tror du, der bliver noget godt ud af det sidste ende? Ja, vi har brød i morges. Det tror jeg. Og så vil I øve lidt i forvejen, eller hvad? Nå, men det er også okay. Men nu ved jeg sådan lidt omkring is normalt, ikke også? Når man går og køber ind i kiosken og sådan noget, og så når man står og laver sådan en her selv, tror du, der er noget forskel på? Er det for eksempel mere sundt at lave is selv, tror du det? Det står også inde i bogen. Det er sundere end normal is. Det er sundere, det vil sige, at der er sådan mindre fedt og sådan noget i? Ja. Okay. Men du har sat lidt op for os her. Hvad er det, du er ved at blande? Æggeblommer med flormelis. Mm-hmm. Og jeg ved ikke, om du sådan til ære for kameraet lige vil sætte maskineriet i gang, så kan vi jo få et nærbillede. Og så blander du så, det må være æggeblommer og flormelis. Ja. Hvad skal du så, når det her det er blandet? Skal jeg have det op i den der skål der. Og så skal jeg piske det der piskefløde. Og skal det røre sammen. Aha. Hvad skal der så ske, når du har blandet alle de her ingredienser sammen? Altså, hvad skal der ske? Hvornår skal det i fryseren? Efter det her færdigt, skal jeg proppe den ind i fryseren i halvandet times tid. Og så pille det ud, og så blande det op med det der ting, der ligger på bordet. Det er bare okay, men en ting er sikker. Jeg tror også, at vi glæder os rigtig meget til, at der kommer noget dejligt hjemmelavet is på bordet. Nu skal vi til aftens første bondede indslag, mens vi venter på, at alt det her dejlige bliver lavet færdigt. Jeg ved, at Torben Højer har besøgt et sted her på ungdomsskolen, der hedder Kufferten. Den flyvende kuffert står der på døren, og Allan, du er luftkaptajn på den flyvende kuffert. Det associerer jo en lille smule til at være ungdomsskolens rejsebureau. Ja, men sådan er det ikke helt. Den flyvende kuffert er dels et påfund, som udsprang af en masse sjove idéer og tanker. Den flyvende kuffert er et H.C. Andersens eventyr om en ung fyr, som rejser til Tyrkiet i en kuffert, og kufferten brænder op, og han kan ikke komme tilbage. Sådan husker jeg det. Og hvad er det så med stedet her at gøre? Stedet har det at gøre med det, at det er et uforpligtende værested for unge i Ishøj mellem 13 og 18 år, og her kommer mange forskellige mennesker, både indvandrere og danskere, i en stor skøn pærevælling. Vil det så også sige, at underholdningsniveauet kan være rimelig højt gang imellem? Underholdningsniveauet er højt, og vi laver også mange spændende ting her. Det kan du sikkert høre nogle af ungerne om på et eller andet tidspunkt. Men du har sat over lektielæsningen her også. Er det et godt sted at sidde og lave lektier her? Der kan være nogle problemer med larmen, men
vi har det sådan, at vi kan sidde i perioder på nogle bestemte tidspunkter og lave lektier her med ungerne. Der har vi så nogle lærere ansat også til det. Det kan lykkes en gang imellem. Allan, har du et indtryk af, hvad det er, der specielt gør, at de kommer her? Jeg tror, det er fordi, har jeg nogle mennesker omkring dem, som har daglig kontakt med dem. Og de har muligheden for at møde deres kammerater her. Og der er ikke nogen, der tvinger dem til at deltage i en eller anden planlagt aktivitet, de er med til at planlægge nogle ting her, hvad de godt kunne tænke sig at lave, og de er også med på nogle af de ting, som vi planlægger for dem. Men ellers er der faktisk frit slag for at være her. Du snakkede sådan lidt, skal vi sige, lidt udenom lige før. Mener du også, at det er stedet, som gør, at de måske kan manøvrere sig uden om kriminelle beskæftigelsesmuligheder i dagligdagen? Det mener jeg, hvis man kan sætte nogle aktiviteter på benene, som er interesse, både for dem, som arbejder, men også for dem, som kommer, dem, som bruger, der kommer. Det mener jeg helt klart, man kan. Der har vi jo for eksempel stævner, fodbold. Vi har ture. Vi har foredrag en gang imellem af kriminalpræventivt, med kriminalpræventivt sigte. Og vi har, ja, altså der er jo næsten ikke det, vi ikke kan finde på i virkeligheden nu. Jeg skal jo remse det hele op her. Vi har været i udvekslingstur til Holland. Vi har været på weekendture, vi har været på fisketure, vi har været på alle mulige aktiviteter, som kan medvirke til, at unge får et værdifuldt indhold i en tilværelse, og noget god inspiration og noget god lærdom. Kan du fortælle mig, hvad kufferten er? Ja, det er en klub, som man kan spille billard og lave lektier. Hyggested. Hyggested. Du skal lige fortælle mig, hvorfor du kommer hernede i kufferten. Fordi jeg godt kan lide at være her. Det er meget sjovt. Der er mange, jeg kender her. Det er meget sjovt at være her, ja. Er det på grund af kammeratskabet, du kommer hernede? Nej, det er også, fordi man har det meget sjovt heroppe. Nu har jeg set, at der både er fodboldspil, men der er også lektielæsning. Er det noget, du har brug for, eller kan bruge? Ja, nogle gange. Men jeg arbejder på det. Hvor tit kommer du? Næsten hver dag. Hvis du nu fik at vide, at fra i morgen måtte du ikke komme her i den flyvende kuffert, hvordan vil du reagere? Så vil jeg sige til kommunen, om de ikke kunne finde en ny klub. Er det fordi, du er meget afhængig af at komme i klubben, eller gerne vil komme her? Det er fordi, at her kan man ligesom mødes og lave... Få lidt hjælp til lektierne og sådan noget. Så jeg synes, det er en meget god klub. Hvad er det for noget, det der? Vi blev smidt ud af mødestedet, og fordi vi har lavet noget ballade. Det har vi så accepteret. Men så har vi i halvanden år spurgt, om vi måtte komme ind. Men vi har altid fået ja om et halvt år. Og hver gang, når vi kom, så sagde de næste halve år. Så jeg vil bare gerne spørge, altså, hvordan kan det være, at mine forældre, som betaler skat her til Ishøj Kommune, at de skal betale, mens folk fra andre byer skal komme i mødestedet. For eksempel fra Hundi kommer og i mødestedet, og jeg ikke må. Ja. Må jeg godt lige se, har du hår på brystet, eller er det slidt af? Det sidder der endnu. Det sidder der endnu. Det er ikke slidt af. Ja, så er vi gået ind til selvforsvar og Henning Frederiksen. Hvad er selvforsvar? Jamen, det er jo helt klart en selvforsvarsteknik, så lidt, at vi kan gå på gaden, vi kan føle os mere trygge, når vi går ud. Samtidig er det en motivation for de unge mennesker ikke at hænge rundt omkring. De kommer over, de laver noget aktivt, de får lov at svede. Det er de jo ikke vant til, og det er i hvert fald sundt. Det er motion, det er alt, hvad jeg... Eller hvad man kan tilbyde de unge, synes jeg, det er livet. Når man nu siger selvforsvar, så tænker jeg jo en lille smule på kampsport. Det er absolut ingen kampsport. Det vil jeg godt understrege. Det er intet med kampsport at gøre. Det er ren selvforsvarsteknikker. Det er for, at vi skal kunne føle os mere trygge, når vi går på gaden. Det er det primære i det, helt klart. Altså sekundært er der jo så motionen og samvær og alting. Du har taget nogle af dine elever med, og du har lovet at vise lidt af
af det, som I lærer her? Det har jeg, ja. Vi starter med Kira og Henriette, som vil vise et hoftekast. Ja! Og så har vi Elisabeth, som kommer ind med sin makker. Det er noget af det mest simple, vi kan komme ud for at blive taget fat i rundt om vores håndled, og så skal komme fri. Sådan. Og næste. Ja, kom Morten. Også et andet kast, der hedder Osotogari. Nej! Godt. Så har vi Kim og Peter. Omklamring. Vi tager noget hals først. Det er, hvis vi bliver kvalt, så skal vi jo kunne komme fri af det. Den er lidt sværere at lave. Men den virker? Den virker, helt klart. Og så man har gået et stykke tid, så kommer vi op og får noget farve på vores bælter. Det vil vi se lige om et øjeblik, når de store drenge kommer ind. Tak til jer, Benny og Henrik. Og de er jo lidt mere voldelige, så de står her med en kniv i hånden og skal forsvare sig mod den. Ja! Sådan ser det ud, når man får øretæver. Og det er rent selvforsvar. Der er intet med kampsport. I selvforsvar går man aldrig nogensinde ind i øretæver. Man forsøger at komme væk først. Kan man ikke det, så er alternativet, så må man klare sig selv. Det er det, vi træner for. Det kunne være, at vi skulle prøve at spørge her et par af pigerne. Hvad får jer til at dyrke selvforsvar? Det er sjovt. Der er mange kammerater. Ja, man får nye venner, og ja, samtidig med, at man lærer at forsvare sig selv. Og det er rart, når man går på gaden om aftenen, for eksempel. Det er meget rart, så videre, så kan man gøre noget, hvis der er nogen, der kommer hen mod en. Hvad med motionen? Har det noget at sige? Ja, altså selvfølgelig bliver man ikke sådan et laskedyr, vel? Altså, men det, musklerne, de bliver selvfølgelig lidt mere spændte og sådan noget. Altså større og sådan. Det er jo ikke sådan, at man går ind og bliver laske. Ja, tak skal I have. Og her fra foran scenen, så skal vi så op til på scenen, hvor vi så skal have noget musik. We'll be right back.
and something that's connected with the way of my head. Gotta say what I want to, and sometimes I act like a shoe. You give me for whatever, however, I've never thought you had a you. That is the clever, the flavor, and the clash will be how you were born. We're going, we're gonna free. Cause you live in a cage. I'm free, and I'm born with rage. Er der hul igennem? Ja, det er der. Skide godt. Så er det verden værre bedre, end jeg lige vil sådan gå op og tage mig en snak med aftens band. Og jeg starter med at spørge dig. Så vidt jeg ved, så hedder du Lasse, ikke også? Jo, det gør jeg godt nok. Ja, du spiller anden guitar. Jeg spiller lead guitar. Lead guitar? Ja. Det er også rigtigt. Nå, okay, jeg har bare fået at vide, at du spiller anden guitar. Sådan er der åbenbart så meget. Jeg kan godt lige spørge dig om en ting. Nu kan jeg dog nok udtale, ikke også? Men altså, jeres navn, Onomato Poetic Rebellion. Hvorfor det? Fordi det er en sammenblanding af to ord, hvor det ene betyder lydmagen, og det andet betyder oprør. Er det det, I står for? Lydmagen, poetisk oprør. Det vil jeg sige. Jeg synes ikke, det er noget traditionel musik, det her i hvert fald. Hvad handler jeres musik egentlig om? Musikken, den handler om, at det skal lyde godt, men teksterne handler om forskellige. Det er Jan, der har skrevet dem. Du skal spørge ham. Det her, det var så nummeret Free for øvrigt, så I lige skal vide det derude. I gav også et nummer før, som hed Svæver. Det er begge to nogle numre, I selv har skrevet. Det er ikke noget, vi tænker om nærmere over. Det er noget, der kommer til os selv, altså. Er det noget, I bare finder på? Det kan ikke være så let bare lige at finde på en sang, kan det det? Men man spiller noget, så synes man, det lyder godt. Så spiller man noget andet, så ser man det sammen med det. Så har man to ting, der lyder godt, og sætter det sammen til en. Okay. Jeg prøver lige at hoppe videre herover en gang. Nu skal jeg passe på, at jeg ikke ødelægger hele udstyret. Bassisten. Ja. Du hedder, ifølge, hvis jeg nu er for det her ret, du hedder Bart. Ja, det er rigtigt. Jeg hører lidt om, at I har noget med et demobånd. Kan det passe? Vi har det ikke endnu, men vi håber da, at vi kan optage demobånd her snart. Jeg håber vi også, at vi kan få tilskud fra Ishøj Kommune, fordi det er dyrt at optage sådan en demobånd. Så det håber vi kan få noget støtte til det her igennem. Men hvad er jeres egentlige tilknytning til ungdomsskolen, som det er i øjeblikket? Det er, at vi låner et øvelokale nede i Mødestedet, som vi så deler med Mødestedet og et andet band, som også spiller dernede. Okay. Sådan udover, når I så spiller dernede og sådan noget, spiller I rundt omkring? Kommer I ud nogensinde? Vi kommer ud en gang imellem, men det er desværre ikke så meget godt, fordi når man ikke har et demobånd, så er det svært at promovere sig selv. Og så er det svært at komme ud, det er jo klart. Vi har været ude nogle gange, men det er ikke så meget. Er noget på plakaten, som vi sådan skal vide om her i den nærmeste fremtid? Vi skal op på en højskole og spille nok her i nærmeste fremtid. Men det er noget, som ligger lidt langt væk herfra, eller hvad? Nej, det håber vi, det sker inden for en måneds tid. Det er okay. Vi kommer til at høre lidt mere til jer senere med et nummer mere, men det har været så lyttet godt indtil nu, og tak skal I have. Men herfra, så skal vi så hen og have fat i et indslag. Det bliver Torben Højer, der har været ude og besøge knallerklubben her på ungdomsskolen. Hvad er knallertholdet? Knallertholdet er et hold for unge mennesker mellem 13 og 18 år, som har lyst til at komme ned og lære at lave knallerter og finde ud af fejlfinding på dem og hvordan en knallert egentlig fungerer. Udover at lave knallerter, kan de lave cykler. De kan komme med deres påhængsvogn til cykelanhængeren. De kan komme med deres gamle stol,
hvis de har lyst til at lære at svejse. I det hele taget prøver vi at være så alsidige hernede som muligt, og så vidt muligt på elevernes præmisser. Vi går meget ind for, at eleverne selv er med til at tilrettelægge, hvad de vil lave. Hvis ikke de kan finde ud af, hvad de vil lave, så finder vi noget til dem. Må jeg godt lige forstyrre dig et øjeblik? Ja. Hvad er det, du er i gang med at lave? Jeg er ved at rense min dæk fra rust. Sådan ikke holder rust. Det venter nu, ikke? Er det din egen knallert? Ja. Er det, fordi det er billigere at komme herned og få lavet den her, end at gå til mekanikeren med den? Du har meldt dig på holdet her. Ja, det kan mere spare sig. End det er. Hvor længe har du gået på knallertholdet? Cirka 2 år. Men er det så noget med at skille motoren ad også? Nu er det jo sådan, skal vi sige, lidt udvendigt, du arbejder på den nu, men er det også om at få skilt motoren ad og lave den? Ja, lidt af hvad. Skal bare det hele. Det er ikke sådan, at det giver i dig at få lidt mere benzin i blodet, og så får lidt, sådan, køre lidt løb og sådan noget? Nej, det skal mere end det. Nu er det jo ikke mange cykler, vi ser, når vi kigger os omkring. Det er jo knaller, er det fordi, der er lidt benzin i blodet i den alder? Ja, men de fleste af de elever her nu er de der 15, 16, 17 år. Og vil meget gerne lave knallerter, og de fleste har egentlig meldt sig på holdet på grund af knallerterne. Vi havde nogle elever, som ikke kunne komme til at gå på et hold med cykelværksted, og så tog vi dem ind her med, fordi selvfølgelig skal de have samme chance som alle andre. Og flere af de lidt yngre elever er også vilde med at lave knallerter. Er det så stedet, hvor man kommer ned med sin knallerter, så kan man sådan file den lidt, eller hakke den i stempel, som man kalder det, og så kan de køre lidt stærkere? Altså hernede har vi det princip, at vi vil ikke hjælpe med at lave knallerterne ulovlige. Det vil se underligt ud, hvis der i overskriften i avisen i morgen stod, ungdomsskolelærer tunede en knallert, elev slog sig selv ihjel. Så vi har et princip, der hedder, hernede må de ikke gøre det. Men jeg går heller ikke rundt og undersøger knallerterne, når de kommer her, om de er ulovlige, hvis de enten kommer trækkende med den, eller hvis de kommer med den ellers. Vi går meget ind for at ikke, at det er stjålne ting, vi har hernede. Hvis vi har en idé om det, så bliver det undersøgt. Vi har prøvet at lave et samarbejde med kontoret deroppe om det, så ikke at vi får et dårligt rygte. Og det arbejder vi på og skal have udbygget endnu videre. Brian Laursen, du er yngste mand på holdet. Hvor gammel er du? 13 år. Så var det jo et stykke tid, før du må komme ud og køre på knallert. Hvorfor har du så meldt dig til? Fordi det startede med, at jeg lavede cykler. Jeg lavede min cykel, men så også begyndt at lave lidt knallerterne. Er det, fordi du har meget speciel interesse for mekanik? Ja. Er det mest det at pille ved knallerten, eller synes du også, det er lidt sjovt at ligge og køre på den? Det er begge dele. Hvor må I egentlig køre på dem henne? Lige herude i gården. Ellers så andre steder må vi ikke køre. Hvis nu en af dem ikke rigtig har råd til en knallert selv, kan de så komme herned også? Jamen selvfølgelig, fordi at dem, der ikke har råd til knallerter, går vil lære at lave knallerter, har vi noget med, at de kan hjælpe de andre. Vi har nogle af køreskolens knallerter, som man kan få lov at prøve at rode lidt ved, hvis de er gået lidt i stykker eller på anden måde. Jamen, hvis køreskolen ikke bruger dem, så kan vi engang imellem hjælpes lidt med at bruge sådan en. Og det er for at få undervisningen til at køre bedre. For det er jo ikke alle, der har knallerter i den alder. Når de skal ud og køre på vejen for alvor, så skal der kørekort til. Jamen, der har man så inden for ungdomsskolen noget, der hedder en køreskole, som er 2 politibetjente, der ligesom kører det hold, hvor man har 24 timers teori og praktik. Og der er det med nogle af de knallerter, som I ser, når vi går rundt i lokalet her, at det er Pugmaxier, som bliver brugt til det. Og de er altid lovlige, og de er altid i rimelig forsvarlig stand, for ellers bliver de kasseret, fordi man vil ikke køre med defekte knallerter. Stiller I nogle betingelser til dem, før de kan komme på holdet her? Jamen, det eneste betingelse, det egentlig er, at man tænker sig lidt om, når man går på holdet. For at gå på et hold, hvor der er svejser, hvor man kan stå og skærebrænde eller noget andet. Nogle ting må eleverne ikke selv lave, så det hjælper vi med. Men det kan ikke hjælpe noget, at 2 elever står og fægter med trykluften, som egentlig er rimelig farlig, hvis man risikerer at få trykluft i øjnene. Så kan der ske utrolig mærkelige ting med det. Og det prøver vi ligesom, at hvis der er en elev, der går over grænsen, jamen, så starter man med at komme hjem fra i dag. Og så må man så snakke om det, ikke? Vi har endnu ikke været ude for at smide en elev ud for holdet, heldigvis. Her omkring os. Men vi har fået placeret ved et bord her, hvor der er rimelig ro. Rigtig velkommen til dig, Britta Christensen og Janne. Det er nu engang, skal vi slå herned om Morten. Men Britta først. Jup, vi har lidt for meget medhør på. Tak.
Britta Christensen, du er ungdomsskolebestyrelsesrepræsentant. Og er det nu ud fra en, det er måske næsten for dumt spørgsmål, er det ud fra en meget politisk synsvinkel, eller er det fordi du godt kan lide at have med lige præcis det her om, hvad gør du havnet i? Det er klart, at man hører politik med i det her job. Det er klart, man gør det, hvis man kommer med med byrådet. Men det er absolut ud af en meget stor interesse. Jeg kom ind i ungdomsskolen allerede, da jeg startede byrådet for cirka 10-11 år siden. Og der var jeg så heldig, at vi formand for nævnet, hed det dengang ungdomsskolen nævnet. Og jeg vil sige, at interessen har steget støt og roligt i den tid. Jeg synes, ungdommen, børn og unge i det hele taget, det er jo det råstof, vi har her i landet. Så det er vigtigt, at man er med til, synes jeg, at prøve at give dem så optimale gode forhold som muligt. Nu sagde jeg jo før, at 7 millioner kroner, og det bliver ikke afkræftet. Omkring 7 millioner kroner koster det at køre ungdomsskolen. Er, det så, er du sådan en slags vogter på, at de penge nu bliver brugt rigtigt? Ja, det kan man godt sige. Det er den samlede bestyrelse jo, fordi alle midlerne, der bliver brugt, de kommer igennem bestyrelsen på en eller anden måde. Så det kan man godt sige, at det er vi bestemt. Ja. Janne, har I en meget bestemt pædagogisk linje, som går igennem hele ungdomsskolen? Altså den røde tråd, som går igennem ungdomsskolen, er jo, at vi skal skabe nogle rammer, hvor den enkelte elev kan finde sig en meningsfyldt tilværelse og en fritid inden for de rammer, som vi engang kan skabe i samarbejde med ungdomsskolebestyrelsen. Undervisningen og indhold i undervisningen bygger på en dialog mellem lærer og elev og på frivillighedens princip. Og det synes jeg, det er nogle af de røde tråde, som går igennem undervisningen. Også det, at eleverne får et medansvar for, at undervisningen kan fungere. Det er jo sådan i ungdomsskolerne, når det er frivilligt, betyder det også, at hvis der pludselig ikke er nogen elever på et hold, så er vi nødt til at nedlægge det, og så findes den undervisning ikke mere. Så synes jeg også, at det er meget vigtigt, en af de andre røde tråde, som går igennem, at eleverne vælger på tværs af deres alder. Man vælger altså interessen for et bestemt fag eller et bestemt hold. Nu er vi jo igen kun nogle af de fag og de områder, I har med at gøre hernede. Jeg synes, at noget af det, der går igen, er, at det ligner lidt dubletter fra, hvor vi kan sige, hvorfor kan de ikke gøre det her i en folkeskole? Vi tænker på nogle af klasserne, for eksempel, ikke? Synes du det? Jamen, det er der da heller ikke, der skal der heller ikke være hersket tvivl om, at ungdomsskolen skal være et supplement til både folkeskolen og gymnasiet og handelsskolen. Men udover at være et supplement på de boglige fag, så findes der også mange fag i ungdomsskolen, som du ikke kan se. Jeg kender ikke ret mange folkeskoler, som kører vildmark for eksempel, eller som kører modelbygning, altså nogle mere hobbybetonede fag, udover de boglige fag, og udover de kreative fag, og udover de fag, som er eksamensfagene. Det er jo nok mest eksamensfagene, hvor vi minder meget om folkeskolen. Men der er også mange gymnasieelever i ungdomsskolen, som finder sig et supplement til deres fritid her. Morten, lige før jul, da blev du elevrådsformand. Ja. Hvordan føler du det? Det er sgu svært at sige. Det er rimelig svært, fordi det er meget nyt, det her elevråd, og det er svært at få op at stå. Hvordan er det svært at få op at stå? Jamen, det er svært at få folk til at komme over og være med i vores elevråd. Vi er blandt andet på at starte en lille filmklub. Hvis man vi prøver hele tiden at få det her elevråd op at stå, så og vi vil da håbe, at der er nogen, der er interesseret. Men det er meget svært. Jamen, er det fordi, at dine kammerater ikke rigtig griber den der med at få lidt medindflydelse og medbestemmelse på styrelsen? Det ved jeg ikke rigtig. Jeg har ikke rigtig snakket med mine kammerater om det. Vi har da haft her, for den klasse, jeg går i, der er to, som har været med i elevrådet. Men det er svært generelt for folk. Sidder I for hårdt på dem? Jeg ved ikke, den demokratiske proces er vanskelig. Og det er vanskeligt at komme i en dialog og finde ud af, hvad det egentlig handler om. Demokrati er jo ikke noget nemt, men det skal det heller ikke være. Og Morten kæmper, og han skal nok blive ved med at kæmpe, og det fungerer også en dag. Ja, det skulle jeg til at spørge om, hvordan kunne du holde ud, altså, hvis der ikke sker så meget? Det ved jeg ikke, det har jeg også tænkt lidt over. Det ved jeg ikke rigtigt, men jeg kan holde det ud. Det har jeg sgu ikke noget svar. Hvor præcis mener du, at I gør jeres indflydelse gældende? Ja, det er svært at sige. Vores indflydelse, altså, vi får, man kan sige,
Er det noget med at få del i de mange penge? Jeg hørte lige før, da orkestret spillede, der hørte jeg en, der netop snakkede lidt om, jamen det kunne da være, at vi kunne få lidt tilskud til nogle instrumenter og sådan noget. Er det det, det handler om? Ja, det vil jeg ikke sige. Altså det, elevrådet kan få indflydelse på, det er, for eksempel, der har været tidligere, det kunne lige så godt have været elevrådet, men nu har det nogle andre elever, som for eksempel har fået et hiphop-hold op at stå. Det er godt at tænke sig. Det vil sige, at elevrådet kan ligesom være med til at få ting op at stå. Og, altså næsten alt, ikke? Som inden for en rimelighedsgrænse. Så kan jeg også sige, at der har også været noget Dungeons and Dragons, som også nogle elever, der selv har kommet ned på ungdomsskolen og gerne ville have op at stå. Det er så også lykkedes for dem. Men det kunne lige så godt også være elevrådet. Det er sådan noget, man kan i det ordet kan få indflydelse på. Men Janne, når jeg nu kigger på listen over de fag, der er, så kan jeg godt huske tilbage, selvom jeg efterhånden er ved at vælge grov, så kan jeg godt huske tilbage til den gang, jeg selv kiggede på et ungdomsskole. Og der er mange fagene, som egentlig ligner. Men stadigvæk sker der noget. Hvad er prioriteten for at indføre nye fag? Det er jo sådan, at ungdomsskolen har sit grundlag i den almene undervisning, og der er nogle fag, som altid går igen. De boglige fag ændrer sig ikke ret meget. Dansk undervisning, spansk undervisning og engelsk undervisning, det er noget, der går igen. Men så er der de mere modebetonede fag, modelbygning, klippeklatring og vildmark. Det er der ikke nogen, der siger, at vi har om 5 år. Og der er det jo i høj grad, at vi lytter til de unge. Og hvis ikke de unge har nogle ønsker, så kigger vi lidt til nabokommunen eller til genbokommunen og siger, der har de et hit der, det må vi prøve i Ishøj. Og nogle gange lykkes det, nogle gange lykkes det ikke. Men vi prøver at gå ud og spørge eleverne, hvad er det, I kunne tænke jer? Fordi vi er jo et serviceorgan i ungdomsskolen, og vi er til for de unges skyld. Hvordan føler du, at man kan sikre en egentlig fremtidig udvikling på ungdomsskoleområdet? Det føler jeg blandt andet, nu vi sidder og snakker om nye fag og sådan noget. Man skal jo i hvert fald følge med i, hvad der sker, nye ting, sådan, så man kan være lidt på forkant med det, så de unge ikke mister interessen. Og nu nævnte du Dungeons & Dragons, det er svært at sige, men det var da svært også, fordi sådan nogle fag, de skal jo også igennem bestyrelsen, altså hele undervisningsgrundlaget, det hele. Og det her er det meget store diskussioner og debat om, om det nu også er nødvendigt, fordi folk ved jo ikke rigtigt, hvad det er, og nogen tror, det er sådan noget hyggeligt noget osv. Men man er nok nødt til at, ligesom, at tage sådan noget op og tage sådan nogle fag også, for måske få nogle andre at have med, ikke? Men ellers så drejer det sig også om, at man sørger for, at den politiske opbakning hele tiden er der, sådan, så midlerne er der til det. Så for uden midler dur det jo altså ikke, vel? Men som sagt, hele tiden være på forkant og følge med i udviklingen, der sker inden for de unge mennesker. Nu har vi jo egentlig to politiske repræsentanter og embedsmænd. Hvor er forældrene henne i det her? Ja, forældrene er på nogle af de her fag meget langt væk, og på nogle af fagene er de meget nærværende. Altså i vores dagklasser og i vores projekter, der har vi et meget tæt samarbejde med forældrene. Om ikke de kommer her dagligt, så har vi i hvert fald næsten daglig kontakt til dem. Det er straks lidt sværere, når det handler om de almene fag, fordi der er børnene ved at være så gamle nu, at forældrene langsomt giver slip, når man kommer i alderen mellem 14 og 18 år. Og der synes jeg også, at det er trygt for forældrene måske at se sådan en udsendelse som i aften, fordi når børnene eller eleverne er mellem 14 og 16 og 18 år, så er der nu ikke så mange, der tager far og mor med hen på ungdomsskolen mere. Men ingen skal i hvert fald være tvivl om, at det er et sted, hvor der er gang i den. Det har vi kunne opleve her i aften. Men nu skal vi hen og se noget andet, for vi skal til et sted, som med garanti har en stor plads i de fleste hjerter, og det er mødestedet. Michael, det er torsdag, klokken den er 18:30, og om lidt så går det løs, så vælter det ind med mennesker. Du har nu 30 sekunder til at sælge billetter til mødestedet. Mødestedet er sagen. Den var god. Ja, mødestedet er en ungdomsklub for de 13-18-årige i Ishøj, hvor der er adgang for alle fra 13 til 18 år. Så, og der koster 16 kroner at komme ind om måneden, og det er et fristed for unge mennesker, så der er mulighed for, at under, hvad skal vi sige, ordnede forhold, der at kunne gå og hygge sig for sig selv. Og det er jo lige de 30 sekunder. Fint. Men er det i stedet, hvor de ligesom har et pusterum? Ja, det synes jeg. Altså, det er i hvert fald præg af, fordi vi, de kommer, der kommer mellem 60 og 80 unge i gennemsnit. Vi har noget med 350 medlemmer sådan
rundt regnet alt i alt. Så det bærer der i hvert fald præg af, også når vi går ind og siger, at vi vil sgu ikke acceptere, at du skal opføre dig ordentligt. Og det gør du så, hvis ikke du gør det, så ryger du ud. Og det kan vi godt se, at ungerne er kede af, hvis de ryger ud herfra. Jamen, vi havde netop en snak med nogen, da vi besøgte kufferten her forleden dag. De beklagede sig lidt over, at de var blevet sat på porten af dig hernede. Er det noget, I tit er ude for? Jeg vil ikke sige tit, men for nogens vedkommende er det. Og man giver folk en chance. Man giver hinanden en chance. Sige, ved du hvad, du skal gøre sådan og sådan og sådan. Hvis ikke du gør det, så rører du ud, og det har nogle konsekvenser. Det er der mange, der har svært ved at forstå, at det har nogle konsekvenser. At vi skulle ikke vil acceptere under nogen omstændigheder, hvis ikke at man er villig til at deltage på lige vilkår med alle andre. Så derfor er det klart, specielt for dem, som er meget sure i øjeblikket, det er nogen, som har fået en chance. Så nu har I et halvt år til at vise, at I er i stand til at opføre jer ordentligt, og det var de ikke i stand til, og ville meget gerne lave ballade, jamen så er det ud, slut, færdig. Hvad er det bedste, du mener, I kan tilbyde de unge hernede? Et værested. Et uforpligtende værested, hvor man kan gøre, hvad man har lyst til under ordnede forhold. Men det er jo mange unge mennesker, der kommer. Og hvor mange er I til at passe på dem? Vi er en 12 medarbejdere, som alle sammen er løstansat på mellem 3 og 6 timer om ugen. Og der er klubben her åben 4 aftener om ugen, søndag, tirsdag, onsdag og torsdag. Og så har vi fest den første lørdag i måneden normalt. Med gæster udefra også, og en masse overnattende gæster engang imellem os. Hvad er de største ønske for det næste år? Det kan jeg se. At få et nyt gulv. Det er virkelig, altså vi har det jo, man kan ikke sige, at vi har det godt, men at vi har den fortsat tilgang af medlemmer, og at forældrene her i Ishøj tror på, at det er et godt sted, det her. Hvad betyder mødestedet for dig? Det betyder for mig, at det er et sted, hvor jeg kan komme ned og danse, fordi jeg kan godt lide at danse, og hvor jeg møder mine veninder og møder en hel masse fyre. Og ja, det er bare et sted, jeg godt kan lide. Det er et sted, hvor jeg kan komme ned og møde mine venner, og kan komme ned og danse og hygge mig sammen med mine venner. Det er, hvor jeg kan komme ned og møde mine veninder og danse med dem og have det sjovt. Et sted, hvor jeg kan komme ned og møde mine veninder og danse og alt muligt mærkeligt. Møde fyrene og sådan noget. Jo. det er også et sted, hvor jeg kan finde alle mine veninder og alle de der fyre der, som jeg godt kan lide. Altså. Vi har til tider et dårligt ry, og det er lidt synd, fordi når mange forældre ser, at det her er i virkeligheden et sted, hvor det godt kan lade sig gøre, og det er sikkert og trygt at være, så er der mange, der ligesom siger, nå, okay alligevel ikke. Men det er der mange, der som har hørt det som et rygte på anden og tredje hånd, som så siger, er det nu godt for vores unge mennesker, vores drenge og piger? Men er det svært for jer at holde en kontakt til forældregruppen? Trækker I dem herned rent faktisk? Vi har forsøgt nogle gange, det er meget svært, også når vi nogle gange snakker med forældrene i anden anledning, siger, prøv at komme herned, siger de så, fordi forældrene, eller børnene, de unge vil helst ikke have, at deres forældre kommer ned og ser deres fristed. Og det er der et eller andet med, at de vil have det som et uberørt fristed, og det respekterer forældrene mange gange, så derfor er det også svært. Vi har overvejet at prøve at lave et åbent hus på et tidspunkt, det gør vi nok også her i næste sæson. Men om det bliver en succes, det ved vi ikke. Altså, det må jeg nok sige. Vores kontakt med forældrene er meget begrænset. Og det er måske både godt og ondt. Altså, vi er heller ikke dem, der ligesom, prøver selv at tage den store kontakt til forældrene. Fordi de unge mennesker skal have en mulighed for det at friste, hvor de kan opføre sig under det, vi kalder ordentlige forhold. Kan man tolke det, at forældrene ikke er så meget hernede og ligesom overvåge tingene? Kan man ikke tage det som et tegn på, at de er trygge nok ved det? Jo, det må man vel sige. Altså, det håber jeg jo selvfølgelig, det er. Jeg tror, det er begge dele. Både et spørgsmål om, at dem, som har hørt lidt om det, er trygge ved det. Og nogle af dem har set, nogle af os som medarbejdere, på nogle af de ungdomsskoleture, sommerture og påsketure og alt sådan noget. Så at sige, jamen, det er nogle gode medarbejdere, som vi godt tør overlade ansvaret til. Så
Det er den ene ting. Den anden ting er måske også, at de så ikke... De ved ikke så meget, forældrene, om det her. Det koster jo noget, som du sagde, at komme herned. Hvorfor egentlig det? For det er ikke ret meget, I får i indtægt. Nej, altså da klubben startede for lidt over 10 år siden, der var der gratis. Der havde vi den første måned, der havde vi 600 medlemmer. Og så efter et par år, så blev der indført kontingent. Og der havde vi så en nedgang med omkring 50%. Og det er en politisk beslutning, at det koster altså nogle penge at være medlem af ungdomsklubben Mødestedet. Så indtil politikerne muligvis beslutter sig for noget andet, så koster det det. Man kan sige, at det er ikke den store indtægt, vi har. Hvad betyder Mødestedet for dig? Jeg synes, det er meget godt. Hvis du ikke har noget at lave, så kan du altid gå hen og Mødestedet, og du kan hygge dig med dine kammerater fra skolen, og når du heller ikke ser dem i skolen, så... Er der også noget med pigerne? Ja, der er mange gode piger hernede, så... Det er der ikke sådan rundt omkring i skolen. Sjov og ballade sammen med vennerne og veninderne, og hvad man nu ellers laver hernede. Høre lidt musik og spille billiard og sådan noget. Er det dyrt at komme hernede? Nej. Det er billigt nok. Ja, det betyder bare at være sammen med vennerne og have det sjovt. Er der tilbud nok hernede? Ja, sådan. Ja. Hvad kunne I ønske jer hernede mere end det, der er? Flere flotte fyre. Overfor Mødestedet, ja, der skal vi nu til at bevæge os i højderne her til klippekastning. Eller klippeklatring er det selvfølgelig. Og herovre der står Uffe, som har lovet at fortælle os lidt om klippeklatring. Ja. Hvad er det? Klippeklatring, det er en sport, som dyrkes for eksempel på en klatrevæg som denne. Der findes flere forskellige kategorier af klatring. Der findes sportsklatring, som det vi dyrker her. Klippeklatring, det gør vi sidst på kurset, hvor vi tager på kulden. Så findes der så også træklatring, hvor man klatrer i træer. Det er meget yndet herhjemme også. Nu er vi helt op, der kan vi se, der sidder nogle sikringer helt op. Ja, det er meget godt tegn på, hvordan vi kører det her i ungdomsskolen med vores sikkerhed. Vi har altid tre sikringer, som man så før. Nu er det godt nok forsvundet deroppefra igen. Når vi sikrer for eksempel, så har vi også altid to mand, der sikrer. Og når man klatter på væggen, så sørger man altid for at have tre steder, man sikrer, når man klatter. Jeg kan se, der bruges noget udstyr til det der. Skal vi prøve en gang at se på? Der har vi her. Ja. Vi har for eksempel en sele. Alt det udstyr, vi bruger, det har skolen investeret i. Så det skal man ikke ud og investere, når man starter ned og klatter. Der er en sele, og så er der en hjelm. Det er faktisk alt med hus. Skoene, det er ikke noget specielt, man skal have. Se hernede. Mine, det er godt nogle specielle klattersko, men det behøves man slet ikke. Så nogle her, de er ganske udmærket med en hård kant omkring. Så specielt udstyr skal man ikke investere i. Hvad får folk til at dyrke klippeklatring? Ja, det er spændingen, det er adrenalinen, det er, kommer man op. Man kan sagtens lide højdeskræk, når man klatter. Jeg har siddet på kulden som topsikring, hvor der kom en fyr op, en ung knæk på 14 år. Ah, 15 var han nok. Da han kom op, der kravlede han ind over kanten og sagde, at det var enormt fedt, og det var, men han gjorde det aldrig igen, for han var højt af skræk, men det var simpelthen den bedste oplevelse, jeg nogensinde har haft. Så klatring, det er mange ting. Hvad er teknikken, nu når vi ser en, der skal til at klatre op her? Hvad er teknikken ved at kravle op? Han er selvfølgelig sikret nedefra, sådan, så han ikke kan falde ned, når vi klatrer. Det er den teknik, vi bruger. Vi bruger ikke andre teknikker. Når han så klatrer, så skal man helst kun slippe med én ting ad gangen, altså én fod eller én arm. Ellers så klatrer man bare opad. Balancepunkter behøves ikke at være, som om man står på jorden. Balancepunkter kan bare sagtens være, som om man har det ene ben langt oppe, og det andet ben ude til siden. Eller man har en hånd under knæet, som vi lige så for dårlig tid. Men det er simpelthen, man lærer at balancere, og man bliver utrolig overrasket over, hvad der kan lade sig gøre, og hvad der ikke kan lade sig gøre. Er der noget med, at man kan dobbelt så meget, som man selv kan, og 10 gange så meget som ens mor? Ja, sådan noget lignende. Og man kommer som regel op, fordi dem, der står og hjælper, de skal nok fortælle en, hvad man skal gøre. Eller også bliver man selvfølgelig taget af rebet og firer ned igen. Tak skal du have. Og fra det ene drama, ja, så skal vi til det andet drama. Ja, og
Det er drama i ordets bogstaveligste forstand rent faktisk, fordi jeg sidder her med dramaholdet, som har opført et stykke i år, der hedder Venner, som de netop lige er færdige med at vise ned i Ishøj Centersal. Jeg sidder her med fire af de nøglefigurer, der var med i stykket, og ved siden af mig, der sidder de to hovedpersoner rent faktisk, og du hedder Henrik. Ja. Og du hedder? Ida. Henrik og Ida, I spiller de to hovedroller, og du hedder i stykket Kenneth, og du hedder? Louise. Det her, det handler om, at du kender, du starter som en nørd, eller noget af den stil. Er det ikke rigtigt? Jo. Så er det noget med, at hvad sker der egentlig så? Ja, så forandrer jeg mig. Jeg køber Louise, som hun hedder, stykket for 1.000 kroner, og så bliver jeg så smart. Men Louise, hvad er du egentlig i stykket, når du møder Kenneth? Jeg er sådan en rigtig populær pige, sådan en, der bare er med på moden og hører musikken og sådan noget. Folk ser op til mig. Men hende der Louise, hun går så med på det der køb åbenbart. Hvorfor gør hun det, tror du? Det er fordi, hun har virkelig brug for de der 1.000 kroner, så ja, sådan. Men er sådan helt ærligt, Henrik, når Kenneth han går hen og køber en kvinde for 1.000 kroner, er det ikke sådan lidt langt ude, eller hvad? Åh, det er det jo. Men det havde Kenneth bare lyst til. Han ville godt ind i klikken og sådan noget, ikke? Så er det nemlig noget om, at du ville nemlig godt ind i klikken. Ja. Men inden da, der er Kenneth sammen med nogle andre venner. Han har ligesom en anden form for venner, nemlig det, man kalder nørderne i stykket. Yep. Og der har vi også to med. Og jeg skal sige velkommen til Thomas og Allan. Og I to nørder i stykket. Har I navn i stykket for øvrigt? Ja, Brian og Lars. Og Brian og Lars, I er de klassiske nørder, må man nok sige, et eller andet sted. Ikke? Der skal ikke ligesom rigtig meget til for at snyde os, vel? Nej. I var venner med Kenneth i stykket, og så pludselig så afbryder han bare alle bånd og sådan noget. Hvorfor det? Altså, hvorfor tror jeg han gør det? Altså, hvorfor gør han det? Det var fordi han var kommet i den anden klikke der, så var der ikke tid til os. Jamen er det ikke fint nok at være klog? Jamen, jeg har ikke så mange venner i forvejen, så. Det er lidt usagt. Det er ikke så tjekket at være klog og... Ja, nørd. Hvad så? Hvordan vil I beskrive jeres egen klikke i det stykke der? I har jo også tæt sammenhold, ikke? Jo, det har vi. Men, altså, det er jo ikke noget vildt med fester og sådan noget. Det er mere kort. Fredag aften der, sidder og spiller poker. Ja, de er sådan lidt specielle, de personligheder, og det har vi faktisk med på et bånd, som jeg synes, vi skal se nu. Vi har været nede i Ishøj Centersal en aften, hvor de opførte stykket, og vi skal her se det, vi kalder pokerscenen. Hvad så, din gamle svinger? Er du klar til at tage nogle stadler? Selvfølgelig, min dreng. Kom ind for at sætte jer. Jeg er det helt klar. Kort, cigaretter og sidst, men ikke mindst. Aqua Minerale. Yes, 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 yes. Læg lige bænken til fars lykkestol. Du har da altid siddet der. Hold lige hesten, John Wayne. Det nytter livet ikke noget. Du finder aldrig, når du sidder her. Bare fordi man måtte hente en 3-4-årig dreng. Skal du opvære dine venner i aften. Så hygge, kammerat. Okay, vi spiller 5 stolt poker. 1 krone for at være med, 1 krone for at være bytter og loft på 10. Nogle spørgsmål? Ja, hvornår kommer modellerne? tørne skiver, den finder vi senere. Lige nu står vi på poker, så er der. Prøv at finde nogle skov bagefter. Jeg skal have 2. 2 hvad? 2 nye kort på toppen. Meget vel, min herre. Og hvad siger I andre boys herude? Ja, med den her stærke hånd, så stik mig bare 5. Jeg holder. Jeg tager selv 3, og får jeg med 2 kroner. Jeg er med. Ja, små slag, John Wayne. Nu skal du se, hvordan en rigtig mand spiller poker. Jeg får højere med 5 kroner. Tager du piller for dig? Så skal jeg op på 7. Jeg ser hvad? Hvor? I orden, 5 kroner. Ja, jeg går ud. Der kan du bare se, Brian. Der var ikke meget lykke over den stol. Nå, men jeg har, hold fast, drenge, en flush i hjertet. Åh, kæft. Nu, hvad skulle du have røven på et lykkehjul? Det slår mig ind fra 60 skolder. Nogen der vil have noget med Aqua? Ja, så. Ej, forresten var Louise at droppe ham til Leisen. Hvad er nu, han hedder? Martin? Ja, så nu, du skal stå til at kende. Hun er helt falde. Kenneth, er du vild med Louise? Hun er god at tro på det umulige. Hun vil kun vild med fyr, der ser godt ud og har røven fuld af penge. Og lad os være helt ærlig. Du ejer ingen dele.
men jeg stikker bare 2 minutter. I er virkelig nogle gode venner, men bare vent. Jeg skal nok få en chance en dag. Og så siger vi, hvem der lærer sidst. Ja, jeg så tror på den. Stik mig 3. Jeg tager også 3. Jeg tager selv 4. En kende, lad mig fantasere for meget. Jeg har lagt den ind til Louise. Hvad mener du? Jeg er inviteret ud for at få fedtet gummerne. Hav! Hvad sagde hun? Og hun heller vil kunne master Batman. Derefter stod hun op i en håndelig latter. Jeg tror, hun forelsker i mig. Ja, det må hun absolut være. Nå, men jeg satte 3 kroner. Kun 3 kroner, din kylling. Følg os på tider. Far her, han siger fra her, fordi Lars her, han byder meget mere. Jeg smider 3 i bunken og forhøjer så med 2, for de her kår fandeme gode. Det må jeg nok sige, Lars. Det var en satsing, der ville noget. Så må vi jo hellere danse bækkeskaller og komme livret for seler. Jeg må vel hellere være med. Jeg ser. Ser hvad? Ja, lad mig nu se. Jeg vil se nu. Ja, så der nu ind. Er du lov til at se, at man kan blåse ud af den her? Du er ikke blot, men jeg skal se. Okay. Jeg kan se, hvad jeg sagde. De var gode. Flot spillet, Lars. Jeg kunne have noget mere akker. Lars skal blande sig. Hvad fanden skal jeg blande mig i? De kortene, de kvarn. Det var så nørderne, Thomas og Allan, som vi havde med i studiet her, som vi så blandt andet på scenen sammen med skuespilleren Kenneth, som jo hedder Henrik i virkeligheden. Nu er jeg rykket lidt herover ved siden af noget, vi kalder rekvisitter. Det er sådan nogle sjove jakker og alt muligt andet godt. Det er noget af det, som blev brugt i stykket Venner. Og ved siden af mig, der har jeg dig, Annette. Og du skal da i hvert fald have velkommen. Jo. Du skal ikke være nervøs, vi bider ikke. Du er ansvarlig for rekvisitterne, eller du var ansvarlig for rekvisitterne i stykket Venner. Ja. Hvor det var, der blev brugt rimelig meget, kunne jeg sådan selv finde ud af. Hvor fik I det alt det fra, altså? Altså, de fleste ting fik vi fra dem, der selv skulle bruge det, som havde det derhjemme, ikke? Altså, fra, det var sådan lidt donationer fra forældre og sådan noget, eller hvad? Ja, altså. Men, altså, stjernekiggerne, som skulle bruges til stykket, det var der lidt flere problemer med. Men der fik vi så ind i lånen af en af forældrene også. Så. Men hvad med alt tøjet? Folk skulle jo klædes på og sådan noget. Var det også noget, du sørgede for? Nej, det var kostymerne. Det var noget, der blev syet af nogen og noget, jeg ikke rigtig ved. Men, altså alle rekvisitterne blev skaffet blandt dig og sådan noget. Skulle du så bestemme, hvad der skulle bruges til de forskellige ting? Nej, det var, altså, der var lavet en liste, hvor jeg så bare skulle skaffe tingene, ikke? Men det sjove, eller den sjove vinkel ved det her, det er jo, at du er faktisk elev, og det er nok en af de første gange, har jeg fået at vide, at man sådan giver ansvar for rekvisitter over til elever. Har det været sådan lidt svært, eller hvorledes? Jo, det var lidt svært med nogle af tingene, men ellers så gik det meget godt, jo. Ja, det så det ud til, da vi så stykket i hvert fald. Det har du vist klaret rigtig godt. Tak skal du have, Nette. Nu synes jeg, at vi skal prøve at have en snak med nogle af de folk, som ligesom har stået lidt bag stykket. Så hvis jeg lige kan hive jer frem i lyset her. Og hvis djævlen vil rykke lidt til side, det vil være dejligt. Det er rigtig dejligt, faktisk. Nu forsvinder jeg lige 2 sekunder. Og så er jeg her igen. Jeg har æren af at stå ved siden af ingen andre end Niels, Birgitte og Flemming. Og I har sådan stået for lidt forskelligt, og alligevel så er der nogle af jer, der har været ret meget sammen med forskellige ting. Dig, Niels, og dig, Flemming, det er noget med, I har skrevet stykket i år. Ja. Hvad har motiveret jer til det? Jo, det har været en, hvad skal man sige, en lille drøm, man har haft, ikke? Altså, man har haft lyst til at lave noget selv. Og nu er det første gang, jeg er med for at skrive det, hvorimod Flemming, han skrev også det, der var på sidste år. Så har man vel en lille forfatter gennem i sig alle. Det er dejligt. Selvfølgelig er det det. Det er da klart, men inspirationen til stykket, Venner, hvad vil du egentlig sige, det handler om, basalt? Ja, det handler jo om, at der er Kenneth, nørden, som vil købe kærlighed. Og det kan jo være både godt og dårligt, jo. Og mest dårligt. Men altså, selve det, der ligger til grund for stykket, det er jo sådan skrevet frit over en amerikansk film. Okay. Det er altså der inspirationen er kommet fra, amerikanske film.
Både og. Både og. Det er også noget, som vi har gået og syslet med. Privat, kan man sige. Eller ej, ikke privat, men altså noget, som vi har gået og tænkt på. Så kan jeg måske spørge dig, Flemming. Altså, den der inspiration til sådan et stykke som Venner med nørd til gå fra den ene lejr til den anden lejr og sådan noget. Noget, vi finder ud af det virkelige liv, tror du? Ikke overdrevet på den måde, som det er i stykket, men jeg mener, at noget, der kan få folk til at lytte efter, kan få folk til at lære noget af det, det er, hvis du overdriver. Det er den eneste måde. Skærer folk ud i pap, så forstår de det. Det skal simpelthen fremhæves. Det skal det, ja. Men udover at du er forfatter på stykket, så var du også instruktør i år. Ja. Hvordan gik det? Det gik jo godt, åbenbart. Men jeg var skide nervøs. Var det første gang? Nej, jeg var også instruktør sidste år. Okay, men det gik måske lidt godt alligevel så, eller hvad? Det synes jeg. Det er godt nok. Det var så godt at høre. Niels, du var koordinator. Hvad vil det egentlig sige? Ja, det havde jeg også sådan et meget stort spørgsmål om, da jeg startede. Men altså, det vil egentlig sige, at du skal prøve at holde styr på alle trådene. Du skal have styr på, at de nu er i gang med kulisserne, og kostymerne er der, rekvisitterne er der, og skuespillerne er der. Som nok har været... Ej, det har sgu ikke været så slemt, det var godt nok. Men det handler om at holde styr på det hele, ikke? Hvad der er lidt svært, hvis du ikke har prøvet det før. Og det havde jeg ikke. Så det var svært. Så du har rent faktisk startet op på to nye ting med det stykke her? Nej, kun én. Ikke? Altså, jeg har været med i de sidste 9 år. Men at være bag scenen, det er så første gang i år, jeg har været bag scenen. Ikke? Okay, to ting. Jeg har også skrevet stykke, kan man så sige. Det er jo klart, ikke? Men altså... Ja. Men hvad tilfælde, Flemming, du skrev sidste år også. Du har sådan været med et stykke tid, men I er jo begge to gamle elever sådan set. Hvorfor kan man ikke sætte nye elever til sådan noget her? Det kræver utrolig indblik i, hvad teater er at springe ud i det her. Og så siger han hjerne derovre, det kræver ikke en skid hjerne. Hjernedødhed, det hjælper. Det er okay. Birgitte, du er jo tilknyttet drama her på ungdomsskolen. Kan du forklare sådan bare lidt ganske kort, hvad det egentlig går ud på? Jo, altså en af grundene til, at vi gør det, er jo selvfølgelig, at det er altid spændende at lave sådan en forestilling, som kan blive til noget ordentligt, sådan som man synes, at man godt kan være bekendt og vise den for alle 7. til 10. klasser her i Ishøj. Det er det ene, det er så at lave et godt, flot stykke. Det andet, det er, at det er meget spændende at arbejde med sådan et projekt, fordi på sådan et projekt, der har de unge mulighed for at træffe nye mennesker og... få et utroligt godt sammenhold, samtidig med, at de lærer en hel del ting, faktisk. De lærer en del om, hvad det er at koncentrere sig, og hvordan man tager et ansvar på sig, og hvordan man møder til tiden, og sådan noget. Og så har vi de sidste 2 år, vi har jo lang teatertradition her, den startede faktisk i 87, og så har vi de sidste 2 år prøvet at inddrage nogle af de gamle dramaelever, som vi jo nok har set, og det synes vi faktisk er gået fantastisk godt. Og så er vi gået lidt videre i år med, at vi gerne ville have nogle af de unge på selve holdet til ligesom at blive opdraget til måske senere at tage over, når nogle af de her folk ikke rigtig gider mere. Hvor stor er tilmeldingen på sådan et dramaarrangement? Ja, den bliver større og større. Der var over 40. Hvor mange var det? 43 i år? Ja, det tror jeg. Så det, jo, det er meget spændende. Og det har så været lidt sjovt. Det var selvfølgelig som gammel drama. Pige her i Is- og Ungdomsskole og stå sådan lidt bagved, men i år har jeg så været med på scenografien, den har jeg så lavet. Ja, scenografien har du lavet, siger du selv. Hvad har der været udfordringen inden for det? Ja, jeg synes, at det kunne være sjovt at lave et eller andet system, som man kunne bruge sådan til næste år også måske. Så vi har lavet en lille drejescene, sådan en primitiv drejescene, hvor man kan dreje sådan et helt tårn med nogle vinger ud. Og den regner vi da med at kunne bruge på gang til. Det vil sige, at der er faktisk alt muligt grund for nye ungdomsskoleelever at melde sig til drammeholdet også næste år, for der er masser af udfordringer, eller hvad? Ja, det er der. Men i hvert fald fra drama skal vi over og til noget lidt mere alvorligt måske. Vi skal over besøge en erhvervsklasse, som også forefindes her på ungdomsskolen. Og lederen af erhvervsklassen, Mads Nykjær Jørgensen, har budt os velkommen. Ja, goddag og velkommen til 11. erhvervsklasse. Vi er indenfor. Kom indenfor og se. Det er 11. erhvervsklasse, som er i Ishøj Ungdomsskole. Og vi er 12 elever. Vi er 9 elever nu, og der er nogen, der er ude at arbejde. Og her
der kan man forberede sig til handelsskole, teknisk skole og andre uddannelser. Og så er der nogle elever, som ikke har fået taget 9. klasse eksamen, eller 10. klasse til eksamen, og den kan de også tage her. Så I kan nok se, at vi arbejder meget hver dag, for vi skal nå 9. klasse, og nogen skal nå 10. klasse, for at være klar til sommer. Vi har lige haft en uddannelsesdag, og i går har vi lige haft en eksamensprøve i diktat, og nu sidder alle eleverne og retter den prøve fra i går. Det er meget vigtigt, at alle får nogle ordentlige karakterer, når de skal på handelsskole, eller teknisk skole, eller andre uddannelser. Hvad er det for nogle fag, du bedst kan lide her? Her, der kan jeg bedst lide gymnastik, jeg tror. Altså, det er det bedste, ikke? Altså, det ved jeg ikke. Dans, det er stille og roligt alle sammen, fordi det er ikke noget, der er vildt hårdt, altså. Det er stille og roligt. Hvad med de ekskursioner, I tager på? Hvad synes du om det? Det er godt nok, helt sikkert. Altså, nu er jeg ikke gået her så lang tid, så jeg har kun lige været med ud til det der erhvervsaløje. Så det er godt nok, altså. Det er fint. Hver uge har vi dansk i mange timer, hvor vi har diktat, og vi har stile, dansk stil og analyse, mundtlig analyse, fordi de fleste elever skal op til eksamen. Og så har de matematik, og udover det har de engelsk og EDB, altså dansk og matematik og engelsk og EDB. Og det er de vigtigste fire fag for at gå videre i uddannelsen. Det er vigtigt også at have engelsk for at kunne klare sig på handelsskole eller teknisk skole. Udover det, så er de meget aktive herinde og spiller meget fodbold og meget bordtennis. Så har vi været på nogle ekskursioner og se andre steder i København og i Ishøj. Det hedder en erhvervsklasse, fordi den er rettet på at finde et rigtigt erhverv, et rigtigt arbejde, et rigtigt uddannelse for de unge. Men nu vil jeg hjælpe dem lidt, fordi jeg lige har rettet den prøve, vi lige har lavet. Hvor vi lige nu er ved at se resultatet af, hvad der er kommet ud af vores lille hjemmelavet isprojekt. Og et eller andet sted, så ser det jo faktisk meget lækkert ud. Jeg ved ikke, om seerne derude kan få det hele med. Det kan de jo nok godt. Jeg vil i hvert fald have den ære lige at prøve at smage en gang. Fordi at, nu skal der være lidt af en dommer på, hvordan det lykkes for de her unge mennesker at lave is. Det er noget svært noget at få op her, men vi prøver en gang til. Ja. Jo, det er faktisk helt godt. Det er faktisk løbet ret godt fra, jo. Mosser, det gik ikke helt dårligt, kan jeg sådan konstatere. Jeg ved ikke, har du selv prøvet at smage det nu? Nej, lige nu. Tør du? Ja. Det er i hvert fald godt at høre. Men hvor lang tid har det stået på køen nu, det is? 5 timer. 5 timer har det stået på køl. Hvad er alt det her pynt, I har oven på, for at sådan få den til at se lidt mere festlig ud? Hvad består det af? Jeg kan se, der er sådan lidt M&M's og sådan noget andet godt med. Så er der pyntebær, pomerans og mandler. Og så er der sukkat. Okay, men det her er en stor forening, det får det jo sådan til at smage faktisk helt rimelig godt. Prøv lige en gang at smage det selv, for jeg vil godt lige have din vurdering. Nu er det jo dig, der har koordineret det lidt. Så skal jeg sådan se, nemlig spørge dig om du synes, at det er noget, som du godt kan finde på at lave i fremtiden, eller du sådan foretrækker at købe din is nede på kiosken, eller hvad det nu bliver. Smager udmærket. Kan du godt finde på at lave sådan noget selv senere? Nej, jeg vil hellere købe det selv. Hvad med jer andre? Er det rigtigt, at I er så negative over for sådan noget hjemmelavet is? Ja. Er det rigtigt? Hvad med jer? Er der slet ikke nogen af jer, der kunne finde på at lave sådan noget her? Ja, måske. Jeg vil ikke bruge tid til det. Det tager for lang tid. Det må man altså sige. Det er, der er oprigtigt snakke, hvad jeg vil herude fra køkkenet, men et eller andet sted synes jeg, at det smager ganske udmærket. Nu ved jeg, at vi har besøgt dagklassen her på ungdomsskolen, og vi har bedt Birgitte Esmark om at fortælle, hvad dagklassen egentlig er. Ja, dagklassen er et tilbud for 7. til 10. klasses elever, der ikke kan finde sig til rette i folkeskolen. Det er egentlig det, vi er her for, sådan kort sagt. Og de elever, der ikke kan finde sig til rette i folkeskolen, det er meget tit elever, der har problemer med de boglige fag. Så det vi gør her, det er, at vi har en meget stor del af praktiske fag.
Vi har faktisk delt op i, undervisningen op i ind i tre dele, som vi foretager samtidig. Og det er en social indlæring, det er en praktisk indlæring, og det er en teoretisk indlæring. Og det forsøger vi så at få til at hænge sammen, sådan så vi egentlig gør alle ting på én gang. Og det gør vi via nogle værksteder. Blandt andet har vi et køkken, som er mægtig godt til det. Fordi i køkkenet kan man både drage noget ind med dansk og noget med matematik. Og samtidig så lærer man nogle helt praktiske ting, som man kan bruge i dagliglivet udenfor. Og det mener vi er ret vigtigt, at man lærer nogle ting, som man umiddelbart kan bruge udenfor. Hvad er det for nogle elever, der kommer hernede hos jer? Ja, det er mange forskellige elever. I virkeligheden så har vi alle mulige elever. De har bare det til fælles, at de har et eller andet problem med folkeskolen. Eller et eller andet problem i det hele taget. Vi har både unge, der har meget svært ved at gøre sig gældende i folkeskolen. Det kunne være stille elever, elever, der har været udsat for drillerier. Men vi har også elever, som folkeskolerne ikke vil have, som de har smidt ud. Kan der være nogen, der er smidt ud af flere folkeskoler. Dem tager vi os også af. Og det kan lyde lidt sjovt, og det kan lade sig gøre på et sted, men det kan det egentlig godt. Men hvad laver I så hernede i dagklassen? Altså har I nogle projekter kørende for eksempel? Ja, altså vi har jo egentlig et løbende projekt, som hedder Vores Køkken, hvor der bliver lavet mad hver evig eneste dag. De spiser mad hernede hver dag, mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, dog ikke fredag. Og de unge mennesker laver det selv, sammen med lærerne selvfølgelig. Så det er sådan et løbende projekt, vi har hele tiden. Men vores dagligdag er egentlig delt sådan op, at vi har almindelig undervisning i almindelige fag, altså dansk, matematik og engelsk. Og det mener vi, det skal man have, fordi de unge de er også interesserede i at få nogle af de samme ting, som man får ude i folkeskolen. Det har vi selvfølgelig. Og så har vi vores værksteder, hvor vi prøver at drage nogle af de teoretiske ting med ind. Og deraf er køkkenet et, som vi har løbende. Derudover har vi tekstilværksteder, vi har musikværksted, vi har multimedieværksted og træværksted. Og så kan vi også sådan lave værksteder ud fra, hvad de unge gerne vil. Hvis der nu sidder nogen derude, som er interesseret i at høre mere om dagklassen, eller komme herned for eksempel, hvordan optager I elever? Ja, vi optager elever ved en såkaldt visitation, altså en optagelsessamtale, kan man sige. Og ved den samtale, der er vores inspektør, Janne Gårdhøje, til stede, og jeg er til stede, og en lærer fra hver af de to basisgrupper, vi har hernede. Og så forældrene og det unge menneske. Og så er det sådan set det unge menneske, vi taler med og hører, hvad problemerne er og hvorfor de vil være her. Og man bliver henvist enten gennem skolen, eller gennem psykolog, eller gennem socialforvaltning kan man også blive henvist. Men man kan altså også henvende sig selv, hvis man har problemer med sit barn og synes, at man måske vil prøve et eller andet andet. Så kan man godt henvende sig direkte. Men vi vil så altid henvende os til skolerne for at høre, hvad er problemet, og er I med på, at det her er en god idé. Men under omstændigheder, folk de er velkomne hernede, hvis de har spørgsmål eller noget andet? Ja, det er de helt bestemt. Man kan bare ringe herned og spørge, om de må komme ned og snakke med os, så det er de altid hjerteligt velkommen til. Vi sidder her i tekstilværkstedet på ungdomsskolen, og det er dagklassen, vi har med at gøre. Jeg har tre elever med mig, og jeg vil egentlig godt spørge lidt om, hvordan det egentlig er at gå i dagklassen som sådan. Hvad synes du, John? Jeg synes, det er fint. Det er anderledes end en almindelig folkeskole. Du må få flere muligheder og sådan noget her. Så det er lidt bedre end folkeskolen. Hvad med dig, Christina? Synes du, der er nogle specielle gode ting ved at gå på dagklassen, i stedet for en almindelig folkeskole for eksempel? Ja, man kommer ud og rejser gratis og sådan. Det betaler skolen selv. Helt er det ikke sådan. Jeg synes, den er god. Bettina, hvordan er sammenholdet mellem jer elever her på skolen? Altså, det kommer an på, at man nogle gange kan man jo godt blive lidt uvenner, så er den jo ikke særlig god. Så, ellers så går det godt, driller hinanden. I er jo mange forskellige mennesker hernede. Altså, hvordan går det? Ja, nogle gange så er der også nogen, der kommer på slås, men det skiller. Det er okay. Så må jeg spørge dig, Johnny, hvorfor går du egentlig her og ikke i en almindelig skole? Altså? Jeg blev træt af min lærer på skolen. Han var altid efter mig, så jeg prøvede herovre. Jeg fik sådan en seddel gennem bagsparken, hvor det skulle altid have muligheder. Vi kom på skiferie hver år, gratis og sådan noget. Så det vil jeg gerne prøve. Så kom jeg over. Det var nok. Hvor lang tid har du været her i grunden? En års tid.
Og det er noget, du synes er stadig rigtig godt, eller hvad? Ja, det synes jeg. Hvad med dig, Bettina? Hvorfor kom du her? Fordi jeg var altid oppe og skændes med mine lærer. Så kaldte jeg dem alt muligt, så det blev lidt uvenner. Er det blevet bedre, efter du kom herover på i dagklassen? Ja, det er det. Meget bedre. Hvad synes du om lærerne herovre? Ja, de er jo godt irriterende en gang imellem, men altså, det kan jeg alle sammen. Det er okay. Christina, hvad laver I egentlig ud over tekstilværkstedet? Hvad laver I egentlig, når I er i dagklassen? Man laver også lektier. Kan du fortælle noget mere om det? Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal fortælle om det. Altså hvad har I af fag her? Det er sådan en ganske almindelig skole. Så samme fag har vi. Er det noget, man godt kan tykke sig igennem, eller er det lidt besværligt en gang? Nej, det er nemt. Noget, man bare kan sådan lave med det samme. Men altså, udover værkstederne, er der så i grunden så meget forskel på en folkeskole her? Nej, der er ikke så meget forskel. Udover I har almindelig undervisning, ligesom de har, andre folk har i folkeskolen og sådan noget, så har I tekstilværkstedet, som vi sidder i nu, men hvad laver I ellers? Der er også ligesom sløjt, ikke? Altså, hvor man arbejder med værksteder og sådan noget. Og så er der, hvor man kan lave modellervoks og sådan noget. Og så er der køkkenet. Men synes I, det er sjovt at gå her? Ja. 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 En af de aktiviteter, som også foregår under ungdomsregi, er svømmedykning, og de kunne ganske naturligt ikke være her. Men det var ingen hindring, for vi har været oppe i Ishøj svømmehal og følge lidt af undervisningen. Robert Hansen, vi sidder her i Ishøj svømmehal, hvor der er svømmedykkekursus, står der, men det er det jo ikke. Nej, reelt det er et snorkeldykkerkursus, og det er det grundlæggende dykning, man overhovedet lærer, før man begynder på sportsdykning. Det drejer sig om at lære kendskab med ABC-udstyret, som består af finner, maske og snorkel, og desuden et blybælte. Det er for at kompensere for den opdrift, man har naturligt i kroppen. Specielt piger har lidt mere vanskeligt, så de skal bruge bly, når vi skal lave de her øvelser. Og i den sammenhæng, der laver vi en masse forskellige øvelser for at blive snorkeldykkere. Vi lærer at opholde os på bunden, lærer at tage udstyret af dernede, lærer at tage det på igen, lærer at lave andre øvelser, såsom at hente ting, finde ting, og i det hele taget gebærde sig under vandet. Vi så her i starten, før der overhovedet folk kom i vandet, at der var et kursus med hensyn til sikkerhed. Ja, sikkerhed det er en væsentlig faktor inden for sportsdykning i det hele taget, og det er ligegyldigt, om det er snorkeldykning, apparatdykning. Sikkerhed er alfa og omega, for hvis sikkerheden ikke er i orden, så bør der ikke dykkes. Det vil sige, at de regler, der er, dem skal man overholde, og man skal lære dem at kende. Og det gør vi meget ud af at lære dem, før vi begynder på noget alvorligt. Hvis man nu har lyst til at deltage i sådan et kursus, hvilken krav er der så til en selv? Kravet er, at man er motiveret, at man er fysisk egnet, det vil sige, at man kan svømme, og faktisk helst lidt mere end kan svømme. Man kan rigtig svømme rigtig godt, ikke? Så vi ikke skal bruge tid på den fysiske del for overhovedet at give folk en fysisk tilstand, så de kan komme til at dykke. Fordi hvis man har et fysisk overskud, så har man også et psykisk overskud, og det er meget vigtigt i forbindelse med dykning. Og det kræver desuden disciplin. Michael Henriksen, du er en af deltagerne her på dette snorkelkurset. Hvad får dig til at deltage i sådan en? På grund af, at jeg godt kan lide vand, og så synes jeg, at det lyder spændende, så derfor meldte jeg mig til. Hvor længe har du selv dyrket svømning? I 4 år. I konkurrencesvømning. I Brøndby Strand Svømmeklub. Og ja, det er det eneste. Og så er det første år i år, du svømmer med snorkel? Ja, det er det. Har du nogen fremtidsplaner inden for dykning? Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror bare, jeg vil beholde det som en hobby. Der er noget økonomi i det. Nu sagde du, at man skulle bruge nogle finner, og man skulle bruge noget blybælte. Ja, der er jo en heldig situation, at Ishøj Ungdomsskole stiller til rådighed både finner, masker og bly og det, man nu skal bruge. Men så er der noget ting senere hen, når man skal, hvis man vil have et bevis for det her kursus, altså et snorkeldykkerbevis, så er der en økonomisk problem der. Det er, at der hedder et lægeattest.
Og det er simpelthen for at tjekke, at børnene har lunger, der er i orden. Det lyder åndssvagt. Man tror, at de er velfaret. Men der kan godt være faktisk nogle små brister på vores lunger, som vi ikke er klar over, vi ikke har set, og vores egen læge heller ikke har set. Det skal da ses på en dykkerlæge. Og hvor meget snakker man om der? Altså en normal lægetest med røntgenbilleder koster omkring 600-700 kroner. Det er lidt forskelligt alt efter røntgenbilledernes pris. Det er lidt forskelligt fra kommune til kommune. Men så får man så også et bevis, man kan bruge senere hen, hvis man har lyst til at uddanne sig videre som dykker? Det er nemlig rigtigt, fordi lægetesten den gælder i 5 år. Den er gyldig i 5 år i forbindelse med uddannelse. Og, så den kan man bruge, når man går videre, hvis man vil gå hen og tage første del af apparatdykning. Så kan man gå videre til anden del af apparatdykning, og så kan man gå over i en klub, og hvor man så rigtig kan bruge den lærdom, man har fået her. Nu er det jo vinter, og det er koldt, men kommer I også ud til havet og dykke? På snorkeldykkerkurset kommer vi ikke til det her i den her pingvin- og isbjørntid, som vi kalder det. Fordi det er urealistisk. Fordi det kræver noget dragtvæsen, altså en dragt eller det her, jeg har på nu, for at kunne holde varmen selv en sommerdag. Det lyder åndssvagt, men vandet er faktisk ikke så varmt. Vores krop den er jo på 37 grader, og vand med 25 grader, det er faktisk ikke nok, hvis du ikke har en dragt på. Du afkøles for hurtigt simpelthen. Så det vil sige, at der er en anden udgift, når man vil dyrke det rigtigt. Det er cirka på 2.500 kroner.